staden röd och vit. Och det älskar jag, känslan som finns inuti. Land i tabellen. Härlig sensommardag i Borås. Hjärtligt välkomna här. Skottet kommer av Skrabb och det tar en lur i banan. Neta Bayer 1-0. Nytt hörnförsök när Hallberg står in den här bollen. Sätra nickar 2-0 Kalmar. Ja, når jeg er i mål, så har jeg jo en målgest, som Nora kanskje har fått med seg, er lite så. Og grunnen til det er en liten hyllning til min favorittspillere, som er Nicolas Anelka. Lite overraskende for Nora kanskje, men jeg fastnade for han når jeg var mindre og kollet på Premier League og Bolton, som han spillet i dag. Och han hade också nummer 39 som jag har, så det är ju en liten hyllning till han som ja, jag tycker var grym på den tiden. Simon Skrabb. Karlsson. Och det är ett självmål, det är 3-0 för Kalmar. Elfsborg faller ju ihop fullständigt i den här matchen. Där det var en halvtimme gammal. Och så här låter det på Borås Arena. Jag ska försöka uttrycka mig på så bra svenska jag bara kan. Otroligt stolt över den prestationen vi har ute i sin vita. Serieledarna 3-0 borta. Clean sheet. Det er ganske bra søndag, hva, boys? Skal vi ringe nu, eller? Jeg skulle sige, at det at nyde en vinst efter en allsvenskan match, tykker jeg er vigtigt. Og man måste nyde det. Men en vinst, den hænger ikke længe kvar i mig. Altså, jeg nyder nogle timer, og så bør jeg fokus redan. Både for, at jeg skal återkoble med spillerne dagen efter. Så der bør man jo kolde ind i, okay, hvad gjorde vi bra i den her match, hvad gjorde vi ikke så bra, så vi kan analysere og återkoble til spillerne. Så jeg skulle sige nogle, det, jeg tykker det er vigtigt at nyde, men det er ikke, jeg er ikke specielt bra på det, og det tager ikke mange timer, inden jeg er i. Ja, bør jeg fokusere på det, som vi både gjorde bra, men også ikke så bra. Og så handler det om fokus på næste match. Jeg skulle sige, forlyster hænger mye længere kvar. Og det er også noget, jeg skal lære at blive bedre til at håndtere. Okay. Morten. Håber, I har sovet bra. Post-analysis fra matchen i går. Og det var naturligvis, en, som jeg så over til efter matchen også, en veldig, veldig stærk præstation. Ingen tvivl om det. Der er også greje, at vi absolut kan gøre bedre i matchen. Men det statement, vi fik skikket ud, for der var faren ingen, der troede på, at vi gjorde det, da vi gjorde i går. Men jeg havde en tjeneste af alle i rummet, og også derfor, jeg så det til dagen inden. Vi har trænet utrolig bort dem seneste vækkerne, og alle havde en stor tro på, at vi kunne gøre det. Og det viste den i går, og det var veldig, veldig fortjent. Så jätteglad for jeres skyld, for vi fortjente det også sidste vækker, men det fik vi ikke. Og det er jo fodbold. Og i fodbold kan man spille veldig bra og forlå dig. Men vi fortjente den her, og ni fortjente den her. Mykke. Still something we can improve. And this picture here. We could have that a little more in the second half also, actually. We had the chances to control the game a little more in the second half on their pitch also. So it was not too much defensive. So there was some situation in the second half especially where we have the possibility to do that. Det er jo med et fodboldlag, det er jo en proces, og vi har jo et vældig tydeligt spilsæt i Kalmar FF, og der har min opgift jo også, tilsammen med de andre ledere, det var at forsøge at udvikle det.
i en positiv retning. Og det er klart, det hænder ind det over natten, og det er en proces, som er pågående. Og der bør vi redan i januar og forsøge at implementere små grejer i vores spilsæt, som kunne flytte os fremad. Der er jo grejer, som er vores bror, og så er der grejer, at vi fortfarande skal blive mye bedre på, og sådan er det med alle fodboldslag. Chips, absolut. Vilka chips? Allt. Är det så? Är det så? Det bästa med föreningen, det tycker jag är öppenheten. Vi, ja, alla pratar med alla. Alla på marknaden kan komma ner och prata med oss spelare och sportchef kommer ner och pratar och vi kan komma upp till marknaden för exempel och prata. Så det är liksom ingen gränse på någonting och det tycker jag är jättebra. De klubbarna jag har varit förut har det varit mer att liksom fotboll är prat, alltså vi fokuserar bara på fotboll och marknaden här på marknad och såna saker och det är det som är jag tycker det är jättebra i alla fall. This moment guys. Give me remember the kickoff. We attack them directly. First 10 minutes, put some balls behind them, run. For mig handler det om minutter inden vi går ud og hitte den känsla som er hos spelarna, som er i gruppen, som er i rummet helt enkelt. Og der forsøger jeg at peppe det sidste. Og ibland skal man være lung, ibland skal man være lidt mere het, og det er mycket sådan på fingerspidsgefühl i momentet, så det er ikke sådan, at jeg står og forbereder en masse. Altså, det kommer fra hjertet, det sidste, jeg sagde til spillerne, inden dem går ud. No matter what happens out there, we want to see Kalmar play. With our identity, our strength, bring that into the game as a collective. Follow the game plan, help each other. This is our game, boys. Think, feel, do. Good luck, come on! Yeah! Känslan inför match för mig, man är lite nervös som alla ska vara. Och man, ja, jag personligen försöker tänka lite situationer, vad som kan hända. Oftast positiva situationer. Och ja, när det närmar sig match så peppar jag mig lite upp, jag slår mig lite på i ansiktet. Prøver liksom å liksom gjøre meg klar. Ja, det er vel det som jeg gjør. Rett stille, fokus på meg selv. Så for de andre, det er jo noen andre i laget som prater mer. Og får laget og pepper laget. Så, ja, så jeg er nå mest fokus på meg selv. Jamen, når jeg træder ud på Guldfågeln Arena inden en match, så sender jeg først og fremmest en stolthed over at repræsentere den her foreningen. En stolthed over at repræsentere dem supporter, der står nede, spillerne, lederne, alle. Det er altid den første kjensla, jeg får i kroppen, når jeg præcis går ud. Og så er det klart, så bøjer man redan der efter, når indmatchlåten har været og spillerne været i Acerredo. Jamen, så handler det om fokus på matchen. Thank you.
that ball. Snap it up back of the hoop. Ja, altså jeg er jo ganske aktiv under matcherne, i perioder af matcherne, og forsøger at igen og se noget, hvad det spillerne behøver. Jeg skulle sige, jeg er mere en analyserende træner det under matcherne, men iblandt så forsøger jeg også, at, om jeg kender, at vi behøver lidt mere energi, så måste man få det ydt, og det tror jeg, man kan gøre en lidt en skillnad som træner det. Men der er andre sports, hvor man kan gøre mye større skillnader. For det er 11 spillere det, og kommunikationen ind til spillerne er jo det, som er den svære del også. Derfor er det vigtigt, at man også forbereder spillerne inden. Hvilke greb er det, vi kan gøre i matchen, om vi skal forændre noget i matchens gang, og hvilke spillere er det, man skal plotte med for at få det snabbt ud til dem andre spillere det. Så alle 11 forstår, nu gør vi noget andet i situationerne. Først, når vi går ind til match i en altsvenskan match, så første delen, så har vi jo kontakt med vores analytiker Tobias Eriksson. Den kontakt, den har Jens Karlsson under matchen, tilsammen med Emil Nordi og jeg selv. Så er der nogle billeder, jeg gerne vil se i pause, så siger jeg til Jens, at dem skal vi have redo til pause. Og yde fra den plan, vi har lagt, hvilke udmåninger er der i matchplanen, eller hvad gør vi bruger i matchplanen, og så skal vi forstærke det i pause. First of all, when you pass backwards, they press high. They press very high and aggressively. So that also means that when the ball travels backwards, over no melker ytterbacks, you must netop hymet, for you press højt, drop ned som tier. Så er der også det mentale, og det igen kan det være, at spillerne skal peppes. Det kan være, at spillerne skal have mere lung, og det handler jo om igen og at jeg kender over, hvad det spillerne behøver. Jens og Emin går mye rundt til dem enkelte spillere, plotter med dem, og jeg kan også gå til enkelte spillere iblandt og give dem lidt feedback, eller sige, hvad som er vigtigt inden for andre heller ikke. Når vi vinder fodboldsmatcher med Kalmar FF, det som kommer går igennem kroppen på mig, men også spillerne, lederne, alle, det er det samme følelse som supporterne har. En utrolig glæde over at vi kan give 3 point til supporterne, til foreningen, til Lorke, til os selv, for vi er til sammen som det her. Og så det er bare glæde, når man får 3 point. Og det igen, det giver energi til alle, som jobber kring Lorke, så er bare utrolig glæde. Känslan som finns inuti.